Hej folkens. Nu er det blevet bekræftet for mig af, at Rynkebys nye produktserie med frugtdrikke indeholder aspartam. Aspartam er et kunstigt sødestof, som omdannes til træsprit og formaldehyd ved 30 grader, hvor din krop er 37 grader. Selve aspartam indeholder eller består af 10% metanol, phenanilin og asparaginsyre. Aspartam gør syg, som I godt ved, og det er linket til 92 bivirkninger. Men på disse nye frugtdrikke, der står der ikke noget om, at det er et light produkt, eller at det er kaloriefattigt produkt. Det er helt almindelige produkter, som ikke er light. Så du kan ikke se noget på forsiden af produktet på fronten, at der står, indeholder sødestoffer eller kunstige sødestoffer. Så der kan du altså ikke længere regne med, når du kigger på fonden af et produkt, om de kan afsløre, om der er sødstoffer i eller ej. Det er ikke altid det oplyses om på fonden af produktet. Så det er altid vigtigt, at du læser varedeklarationen for at være sikker på, at du ikke får aspartam i dine produkter. Så det er meget vigtigt at gøre i hvert fald som en vane. Så Rynkeby har ellers også mange andre safte med aspartam i. Man skal lige have kigget ekstra på dem og tjekke alle deres produkter ud. Udover dem, jeg har fundet ud af her, som jeg også har fået oplysning om fra andre følgere her på siden. Derfor har jeg været ude og kigge på det, fordi de har gjort opmærksom på det. Så I får med at se lige om lidt i den video her, hvilke produkter det handler om. Det er frugtdrikke. Og jeg vil selv sige, når det er frugtdrikke eller juice, for eksempel almindelig juice, så burde det altså være uden sødestoffer. Så burde det bare være for eksempel en frugt, en juice af en frugt, eller hvad det nu er. Og uden alt muligt andet tilsat. Så det er bekræftet herfra, at de indeholder aspartam, de nye fire produkter, som jeg kommer til at se her i videoen. Og del ind i videoen. Og hold øje på siden her, og lad os oplyse hinanden om det her problem, når det er, at det går ud over folkesundheden i Danmark. Hot service.